En solder har til opgave at solde. Det vil sige, at vi får al den gravede jord leveret herover til vores sold i nogle små spande. Og så gennemsøger vi al den jord for fund, der ikke er kommet med i selve udgravningen. Det skal vi finde her. Det er oftest små ting, og der kan være langt imellem, men det er stadigvæk spændende. Vi finder små stykker keramik, vi finder måske lidt ben, vi finder nogle brændt flint, og det er så også der sørger for, at det så også bevares, så det kommer med på de rigtige steder i selve udgravningen.